Und wenn dann der auch. Der auch. Right.
det er Sønders Strøm. Selvom vi nu er landet, så har vi stadigvæk et lille stykke vej at køre, for vi kan parkere inden foran lufthavnsbygningen. Jeg vil derfor godt blive om at blive siddende med jeres sikkerhedsbælte og spilte, indtil kaptajnen har slukket fastens i bæltskiltet. Så vil jeg gerne sige tak for turen i dag. Vi synes, det har været hyggeligt at have med som passager, og vi håber at møde jer snart igen og gå på et SAS-fly et eller andet sted i verden. Så vi kan få regnet ud, så er lokaltiden her i Sønderstrøm nu 5 minutter i 11 om formiddagen.
Det der, du ser derovre, det er sygehuset. Det er sygehuset. Ja. Det er du fotograferer nu. Den Vige der, det er Hotel Vige Falk, den der ligger derovre. For det gør. Nu får vi også en sneby. Thank you.
Hvad siger du? Thank you.
aldrig set det, og det er jo helt nyt. Jeg tror sgu, det er det blå der, men jeg er ikke sikker. Vores indkvartering, det hvide hus, det kød der. Skulle næsten smage sælkød. Jeg ved, om Carsten har købt noget. Skulle næsten prøve at stege det, for at koge lidt til, når vi smager. Ja. Tror de
minutter. Lige blev til 18 minutter. Så prøv at se det ud nu, Carl. Det er fandme flot. Ja. Ja, det er discoøen derovre. Ja. Hvor er det dejligt. Thank you.
Søn, han skulle være soldat, og de har jo været, hvad skal man sige, inden for garret og alt det, ikke også? De havde en soldatertradition, ikke også? Og så blev han soldat, og det var far og mor meget stolt af. Da han så var inde i en måneds tid, så skulle han så hjem på orlov, og de glædede sig meget. De havde hejst flag ude på gårdspladsen, ikke? Om efter det, så kom jo Niels med to lyst og hele lort og gevær og hele lort, og det var i gamle dage, ikke også? Og så kom faren ud og tog mor og mor, og de tog ham jo med halsmand. Hvor det var dejligt, Eva, det skulle. Hvor længe skal det være? Han skulle hjem i 8 dage. Åh, det var så dejligt. Hvordan så være soldat? Det er spændende, sagde han så. Hvad er det, du har der, sagde faren så? Ja, det er ikke værd, sagde han så. Hvad er det, du har på ryggen? Det er tornyster, sagde han så. Ja, hvad er så det, der hænger dernede i siden? Ja, det er en håndgranat. Hvad er det for en, sagde han så? Jo, sagde du, far, den er meget farlig. Ja, hvad mener du med det? Hvis jeg nu tager den her af, sagde han så, og så smider den over på stuehuset, så ryger helt over i luften. Nej, det må du fandme ikke, sagde han så. Jeg har skyldet noget til banken nu, og jeg ved ikke, hvad. Det var det, jeg tænkte, de drar, ikke også? Så siger han så, jamen, så siger faren så, jamen, du kan smide noget på det gamle lokum. Det må du godt, sagde han så. Og så tog han hætten af, og så smed han, og der lød ordentligt brav. Og det hele lort, det røg jo af helvede til, brædder og hele lort, mand. Da så røgskyen var drevet væk, så kom bedstefaren ud med lokumsbrædet ned om halsen. Og han sagde, hun på gårdsmand, så sagde han, det var kraftigt godt, at jeg ikke slap den ind i stuen. Skål. Hvad skal du hente? Ja, det er jo Carl med, ikke også? Ja. Hvad kan du
problemer. Ja, der var ingen lov for mig derude. De sprang bare sådan lidt. Nej, men det gjorde... det gjorde sgu også, da han sprang første gang. Der følte han på øjnene.
Jakobsholm og... Er det kollegisk gang?
Skal jeg stå af? Vi er der, kom direkt. Kom til os, kom direkt. Ikke. Ikke. Ikke.